Hej alle sammen, og velkommen til. Så i dag er vi altså tilbage med et upload på kanalen. Det er altså endnu en infovideo. Okay, hvem fuck prøver jeg at narre? Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Og yes, det har jeg sgu ikke sagt i lang tid. For satan da. Ja, det skulle være noget tid siden, der har været uploads på kanalen, og når der endelig har været uploads, så har det været sådan en gang om ugen, hvor jeg har uploadet draft-duellen sammen med Opinji. Og jeg følte sådan ligesom, at jeg lige ville lave den her video, bare lige for at forklare jer, hvad der sådan er sket osv. Der er sikkert, det er ikke sikkert, at alle jer kommer til at se den osv. Det er også fint, men til jer, der sådan ligesom er interesseret, det er fint, at I klikker ind på videoen osv. Nu får I det i hvert fald at vide. Så basically, hvorfor har der ikke været uploads? Er det fordi, at Krause endnu en gang, sådan for 20. gang nogensinde, har mistet lysten til YouTube? Nej, det er det faktisk ikke. For en gangs skyld er det faktisk ikke derfor. Den her gang er det faktisk fordi, at altså, der er en helt anden, en hel masse andre grunde til det. Mest af alt, simpelthen, og det er fuldstændig ærligt talt, mangel på tid. Og generelt også overskud, man kan sige det sådan. Jeg har selv ikke haft noget som helst tid til det overhovedet. Det var faktisk en af mine videoer, hvor jeg forklarede det faktisk lidt, hvor jeg sagde, at I kunne godt forvente, at det kom til at ske. Og det skete så også. Så mange af jer nok ved, så er jeg startet på arbejde. Og det kan godt være, at der sådan mange af jer, der tænker nu om, hvad så, Krause? Det er mange går også i skole og så videre. Ja, det ved jeg godt. Og det er heller ikke som sådan en... Altså, det skal jo ikke være sådan mig, der sidder og siger, jeg har startet arbejde, så derfor så kan jeg simpelthen ikke uploade videoen længere. Det er ikke sådan, det er, men det er simpelthen, altså, det er grunden til det. For jer, der ikke ved det, så her i løbet af december måned, hele december måned, arbejdede jeg 6 dage om ugen. 6 dage om ugen, jeg havde en enkelt fridag. Og så i de 6 dage om ugen, jeg arbejdede, der arbejdede jeg fra sådan omkring 11 til 19. Så det er jo sådan hele dagen, der ligesom har gået med det. Det vil sige, når jeg står op om morgenen, havde jeg ikke rigtig... sådan ligesom tid til at begynde at optage eller redigere videoer, fordi at jeg var ligesom, altså, jeg var træt, jeg var lige op sådan klokken 9 eller sådan noget, jeg skulle allerede afsted klokken 11, så jeg kunne ikke rigtig nå så meget, nå at blive ordentligt frisk og så videre. Når jeg så kom hjem der omkring klokken 19 igen, så havde man heller ikke rigtig overskud til det, fordi du har været afsted, ja, sådan 8 timer, og altså, så var der mange gange, hvor jeg havde lyst til at optage et eller andet, men simpelthen bare ikke kunne finde overskud frem. Jeg havde bare lyst til bare at sidde og slappe af, eller hygge mig med noget andet, og så videre, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det skal ikke, igen, det skal ikke være mig, der sidder her og bare skal tude og sige, ja, det er unfair for mig, fordi det er det ikke, fordi jeg selv valgte det, og sådan er det. Det er ikke nogen dårlige undskyldninger, noget som helst, det er bare sådan, det er. Altså, det er bare mig ærligt, der siger til jer, at derfor er det sket, så nu ved I det i hvert fald. Og det var derfor, at der ikke rigtig var så mange uploads, fordi man havde bare ikke, altså som sagt, ikke rigtig overskud eller tiden til det overhovedet. Men det kommer altså tilbage nu, fordi her i løbet af januar måned og sådan fremadrettet, begyndte jeg kun at arbejde 4-5 dage om ugen. Det vil altså sige, at jeg får minimum en mere fridag om ugen, hvilket er kæmpe, kæmpe, kæmpe forskel. Jeg begynder også at arbejde andre tidspunkter end 11-19 osv. Så der kommer til at være mere tid, jeg kommer til at have mere overskud. Jeg kan også godt mærke på mig selv, jeg har faktisk allerede optaget en video, en FIFA-video, der kommer ud i morgen. Sådan kan jeg i hvert fald glæde jer til. Det er, altså, der kunne også godt bare mærke på mig selv, da jeg optog den video, at det var faktisk noget, man havde savnet. Og selvom jeg i løbet af hele december måned, trust me, jeg havde så meget lyst til at optage videoer hver eneste dag. Men der var også tit, når jeg sådan mødte op på arbejde om morgenen, så var sådan, okay, når jeg er færdig med den her dag her, så skal jeg bare hjem og optage. Men så da man kom hjem, så... altså, så magtede man det bare ikke rigtigt. Man var bare sådan, fuck nej, jeg skal bare slappe af og så videre. Så igen, ja, det er ikke mig, der sidder her og siger, I skal have det dårligt for mig og alt sådan noget der, fordi det er slet ikke sådan, det er. Jeg sidder slet ikke og siger, mit liv er hårdt noget som helst, fordi det er det ikke. Men det er bare, altså, det er sådan, det har været, okay? Så, altså, ja, jeg bliver nødt til ligesom, jeg siger det, som det er. Det er ikke nogen dårlig undskyldning, ikke mig, der sidder og klager noget som helst. Det er bare sådan, det er. Og derfor var det også ligesom tænkt, okay, nu kunne jeg så lige lave sådan en hurtigagtig infovideo her, hvor jeg ligesom ville forklare jer, det her er hvad der skete, det her er hvad der kommer til at ske og så videre nu. Så ja, hvad kommer der til at ske på kanalen? Hvad bliver der af serierne og alt sådan noget der, og alle mulige ting og sager? Først og fremmest, Ultimate Team projektet. Jeg ved, at der er mange, der bliver ked af over det her, men den stopper. Fordi det er bare sådan... Det er ikke mig, bare sådan med sådan en ganske normal Road to Glory i FIFA. Det var sjovt at lave sådan meget i starten, men det bliver bare for meget det samme. Jeg er ikke så meget til det der, hvad hedder det, altså Road to Glory Ultimate Team serie. Hvis jeg endelig skal lave en Ultimate Team serie, så skal det være noget lidt mere sofistikeret end bare kom til Division 1.
hvis I forstår, hvad jeg mener. Så for eksempel sådan noget som draftduellen, var der jo lidt mere indover, det var lidt sjovere at lave osv. Så det er i hvert fald det. Woodford Career Mode, jeg kommer til at færdiggøre serien meget, meget, meget snart. Der kommer til at være en hel masse upload til det. Når jeg lige får tiden til det, så kommer jeg til bare at fyre sådan hver anden dag Woodford Career Mode eller sådan noget der. Fordi der er mange af jer, der spørger os efter osv. Så hvis I nyder den serie i hvert fald, den kan I glæde jer til at se. Så hvad kommer der så til at erstatte Ultimate Team projektet? Jeg har en lilleagtig adventure serie, om man vil, ikke en ganske normal adventure, ligesom alle andre YouTuber laver. Det bliver ikke, altså som sagt, det bliver ikke en rigtig adventure, men det bliver med en spiller i hvert fald i Ultimate Team. Men den spiller vil jeg ikke afsløre endnu, og så kommer det til at være ligesom, jeg skal opgradere holdet osv., men det bliver med lidt flere regler, ikke bare sådan scoret mål at få en spiller. Det er ikke sådan, det bliver meget, meget, meget anderledes. Jeg håber i hvert fald, I vil tage godt imod serien på det tidspunkt. Så hvad har vi ellers? Vi har draftduellen, den er afsluttet nu. Der kommer også endnu en serie med Opinji meget, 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 meget snart på kanalen. Jeg vil ikke fortælle så meget om endnu, men den kommer i hvert fald til at blive rigtig, rigtig spændende at lave. Og den ser jeg faktisk utrolig meget frem til. Mandagspakker, det ved jeg ikke. Jeg har ikke oplevet så meget af den. Måske kommer der noget mere af det, måske kommer der ikke. Jeg kan ikke love noget. Det var heller ikke aldrig meningen, at Mandagspakker skulle være en fast serie, men jeg finder ud af det i hvert fald, hvad der kommer til at ske med den. Andre ting. Der kommer til at være en anden Road to Glory serie, bare ikke i, hvad hedder det, i Ultimate Team, men i, altså head-to-head online sæsoner med, du ved, I ved, med rigtig hold og så videre, kommer det til at blive. Og så kommer der også til at være nogle videoer og serier med min lillebror. Blandt andet der er mange af jer, der har spurgt om den der prank, jeg lavede på, om jeg ikke kunne prøve at lave det igen. Jeg har den tankerne, bare rolig. Så ja, der kommer en hel masse nye ting og sager på kanalen her, og jeg håber virkelig, at vi tager godt imod det i hvert fald. Nu begynder jeg at få meget, meget, meget mere tid på hænderne. Jeg ligesom, nu kan man også sige, når man holder sådan en lille pause her fra det, så begynder man lige pludselig at få overskud igen, fordi man sidder i så lang tid bare ikke laver noget. Og så i løbet af den tid, så samler man så mange idéer op og erfaringer osv., og så man ligesom nu endelig har tiden, kan put to life, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det håber jeg i hvert fald, I glæder jer til. Til alle jer, der stadig følger med på kanalen, og spørg, hvor uploadsen har været osv. Til alle jer, der klikker ind på den her video nu og er interesseret i det. Tusind mange gange tak til jer i hvert fald. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt, at jeg ikke har uploadet det så lang tid. Og så er det alligevel sådan, altså folk, der sådan ligesom stadig støtter en. Det synes jeg faktisk er pisse fedt. Så til alle jer, tusind mange gange tak skal I have i hvert fald. Men ja, det var det for den her korte infovideo, hvor lang tid jeg har optaget. Ja, godt 9 minutters tid. Fair nok. Men ja. Ej, pis. Kun 9 minutter. Okay, hvordan får jeg den her video op på 10 minutter, så jeg kan putte 5 ekstra reklamer ind? Men spøjs til side. Som sagt, ny video ude i morgen, og endnu en ny video ude i løbet af næste uge, der hvor jeg kan ikke sige noget helt præcis tal. Oh, by the way, streams. Der er link til min Twitch nede i beskrivelsen. Gå ind og følg den, fordi jeg kommer til snart at begynde på noget stream, også hvor jeg sidder og streamer FIFA-side, ligesom JK og Pinji og ja, Gloryboss og alle dem, der gør. Så det kan jeg i hvert fald glæde jer til. Men ja. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi at I ser med alle sammen. Hvis I er ny i videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!